De odder, vi har herinde, det er asiatiske dværgodder, og det er altså den mindste art af de 13 forskellige odderarter, der er. Og den kommer fra det sydøstlige Asien og lever i ferskvand langs vandløb og søer. Godt nok cute. Det, der er specielt ved den asiatiske dværgodder, det er, at den er rigtig social. De kommunikerer rigtig meget med hinanden, og de lever i sådan nogle kæmpe store familiegrupper på helt op til 15 individer. Det fungerer sådan, at der er et forældrepar, som betyder monogame, som er de eneste, der avler i familien. Og så hjælper ungerne med at opfostre hinanden, og det han de lærer at jage, det er egentlig meget smart, fordi at så er de en masse i gruppen til både at, at beskytte hinanden og alarmere, hvis der skulle komme fare på færre. Og igen det her med sådan at opfostre ungerne også. Det er også smart, fordi at så de voksne unger, de lærer det her med at være odder, før de tager ud, når de er 3 år gamle og danner deres egen familiegruppe. Den måde vi kører det her i anlægget, der har vi et avlspar, Saba og Kota. Og så har vi der 2 voksne unger, som er 3 år gamle, hvis jeg husker rigtigt. Og så her for næsten 2 uger siden, så fik de 2 unger. Ja, det er blind den der render rundt og kigger efter. Det er vigtigt for os, at de voksne unger, de får lov til at se, hvordan det er, man opfostrer de små her. Sådan at når de ligesom kan blive sendt afsted efter det, så ved de også godt, hvordan man får unger. Så det er planen, at når de helt små nye unge, de bliver lidt større, og Saba og Kotas voksunger, de ligesom har set, hvordan man opfostrer dem, at så kan de komme ud og så danne deres egen familiegruppe i en anden skole. I forhold til det her med, at de er meget kommunikative og sociale, så har de faktisk hele 12 forskellige lyde, som de bruger til at kommunikere med hinanden. Og det er alt fra alarmkald til hilsner, og til at sige, at man er i rundt, eller at der er mad i nærheden. De står også ofte heroppe ved vinduet og står og piver efter os, og det er jo egentlig også en måde at kalde og hilse på os, men også ligesom at fortælle, hvis der for eksempel er en tilbage i reden, så siger de også til den, jamen der kommer mad nu. Vi oplever dog, at lige imens der er de 2 små unger, så er der lidt mere stille i anlægget, og det er for eksempel ikke altid, at vores avlshund kommer ned. Hun kommer ikke ned lige så ofte som de andre, og det er jo selvfølgelig fordi, at de små her, de diger, og derfor skal hun altså være deroppe og sørge for, at de altså også får noget næring. Men hun kommer selvfølgelig ned og spiser en masse mad, men løber hurtigt op igen. Udover at de kommunikerer med lyd, så kommunikerer de også med hinanden med lugt. Og det gør de ved, at de har en duftkirtel, der sidder under halen. Og den bruger de altså også til at videregive en masse information til hinanden. Og udover det, så har de også i familiegrupperne, så har de det, vi sådan lidt kalder sådan et fælles